Folkens. Au, det er mit første ord, var folkens. Hold op. Fordi, ved du hvad, vi er i dagpleje. Hvordan ender vi hele tiden steder, hvor er dem, der skal passe på os, eller dem, som der skal være vores fængselsvagter, eller et eller andet, ja, og at vi er endt med ham her? Kunne han i det mindste ikke tørre sin næse? Det kunne ikke i det mindste lige pille den rigtige næse. Altså, det ja, mere, også like, det, også der, det. Han har en kæmpestor grøn klat hængende der, og hans tænder lige bare like... Jeg har altid gerne vil lege med alt det. Prøv lige at se her overstyrs. Jeg tror, der ligger en dem her, så tror du, der er nice ting inde i de her kasser. Sis, du må ikke kigge i den grønne. Jo. Nej, det er min! Jeg det er min! Kigger. Altså, kigger i den blå. Det gør du bare. Det gør du bare, mand. Du kan blive Joe, står du i venstre side. What? Nå, kan du købe det? Hvad koster det? Oh my god, det er monster dyrt. Nej. Kan du føle sig overvejer det? Jeg kan blive Joe, sød. Jeg kan blive Joe. Mama. Jo! Okay, jeg trykker her, mand. Så... Nå, vi skal hjælpe hende. Åh, nå, okay, vi skal samarbejde. Vi skulle rent faktisk samarbejde. Nå, det var der. Ja. Så sød. Nu kan du gå over der. Prøv at se her. Se, der. Så, jeg har brug for hjælp Svisk. Her. Velkommen til jeres allesammens lektion i den normale ABC. For det første, så ved vi, at 2 plus 2 er lige med fisk. Men 1 plus 1, sød. Hvad er det? Hvad er? Jeg ved det ikke. Jeg har kun et år. Så kom over med dig. Nu har du lært, hvad 1 plus 1 er. Hvad var 1 plus 1 egentlig? Du kan bare lige gå den der vej. 1 ja. Plus 1 er... Jeg ved det ikke! Doritos! Doritos, yes. Okay. Kom med. Rigtig. Opsidasse, du skal over på den grønne. Det er faktisk ret vildt, det her. Det er alligevel ret hardcore motorik at skulle lære i sådan sige, tidlig alder. Jeg er imponeret over, at det her det er noget, børn kan gøre. Jamen, og gugu, gaga... Gugu, gak, gak, gak... Gak, gak, bak, bak. Bak, bak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Sådan. Tak, tak, bak, bak, dak, dak. Hop på ens hoved og op og se, hvor lille søde du står og ser. Den ene er rigtig glad, og den anden sidder like... Jeg er den øverste. Den anden sidder like, jeg har fået en hjerneskade. Okay. Ja, brain damage! Åh, det er så cute! Nej, det er det ikke godt nok avanceret, var sødt. Det er, jeg vil sige... Det er big brain, det her. Jeg er imponeret over for avanceret udfordring, det er, vi har med at gøre her. Det er det nemlig. Okay, så hopper jeg videre her, og så går du på den her fine farve. Nej, sød, hvor er vi gode. Og så... Svisk, vil du være A, B, C, okay? Hvad er A, så? B! Sådan. Nej, det sagde ikke sådan der! Ja, fordi jeg var i gang med, så gav jeg fedt dig! A, B, C... 22, okay! Og så D's nuts! D for D... D for D's nuts. Disse nødder. Disse nødder. Okay. Der er en guide her! Nej, hvad er det? Der er en, der skal... Nå, det er trampolin! No. Doing, jeg kan rigtig doing, godt lide det her med farverne doing, her. Doing. Oi, oi, oi. Nu skal du give mig en blå. Og så skal den blå. Boing, boing, wow, jeg skal også have en gul. Og du skal have en gul nu, okay. Og så er det grøn. Og så er den grøn. Nej. Okay, se, så hvad er det nu? Det var nice. Du skal også lave den nu. Nu skal du også lave den. Nu skal også did it. Åh nej, det føles som sådan en eksamen, så det er bare sådan så. Du skal også did it. Og så lave den sådan, Okay. Og så den gul. Vi er totalt IQ. Nej, og prøv at se så ud herovre. Vi kan lege Twister. Åh, jeg elsker Twister som lige. Jeg havde Twister, fordi jeg er så ufleksibel, så det kan blive. Jeg altså, vil jeg, altid spille Twister. Jeg er mega ufleksibel. Nope. Det her, det var sådan. Åh, det. Og så er der også en lille mushroom. Så er der også en mus igen også. En mushroom. Okay, så... Nej, nu får du lov til at trykke på det. Nu er det min tur til at starte. Yes. Nej, du skal trykke. Ja. Yeah. Og så rød, og så gul, og så grøn. Rød, gul, grøn. Jeg var lige ved ikke at nå det. Okay, det vi skal starte med blå. Red light. Green light. Yellow light. Og dø. Nå. Så! Hvad er det for det late hop, det der? Tak, det kan du se. Og dø, og så dør jeg. Red light. Yellow light. Green light. Sådan der. Jeg synes, det gør det svært for dig, det men, her. Men skal du bruge de samme knapper igen? Jeg tror, du skal bruge de samme knapper igen. Oh. Yeah! Sådan, så er det røde. Yellow. Rå, gul. Yellow. Jeg mener rød. Ups. Hvad er det her? Åh.
Oh. No, sagde det sådan. Og det er en sød måde at tegne på, at like, så bliver man blå, og så kan man bagefter stå oven på hinanden. Ah, hvad farve vil du være? Du skal være blå, fordi okay. Det er din signaturfarve. Nu er jeg blå. Og se, nu du sådan der. Øj, nej. Så brug dit hoved fornuftigt. Du brugte dit hoved. Wow, du kunne også have brugt dit hoved fornuftigt, eller hvad med at dø. Du skal ikke bare stå der og så bare dø. Altså, du skal jo videre. Ti stille, og så lad mig hoppe. Du kan ti stille og ti stille og alt muligt ting. Tisse stille. Yes. Men kan jeg så? Nå, men ikke, vi er ikke farvet længere. Men du kan bare hoppe op på mig alligevel. Og skal jeg op på dit hoved? Åh, det er godt. Jeg kan godt lide at gå op på dit hoved. Åh, den forkerte vej. Kom her. Vi havde den næsten. Vi skal op på den her. Brug mit hoved. Sådan, nu kan du gå op på den anden. Sådan. Og så kan du give mig en rød ind. Ej. Og så har du set der er en gul. Tid. Okay, der er tid på den her. Er du klar? Er der tid på den? Er du klar? Nu! Nej! Nej, jeg kom tomt ned! Vi prøver lige igen. Så hvilken del af der var tid på den, forstod du ikke, hva'? Jeg blev stresset! Nu! Jeg fik præstationsangst! Sådan! Wow! Er vi ikke venlig, undskyld mig. Er vi ikke basically babyer? Vi er vel nærmest tumlinger eller et eller andet, og vi har lige sprunget en skat i luften! Så det question er ikke, at vi hopper i en ventilationssystem. Og nu er vi inde i en situationsgang. Har du bemærket en ting? Bladene, de ligger foran der, hvor gitteret er. Så vi kunne faktisk bare sige... Njæh! Hey, vi er i et rum nu. Hey, vi er blevet til et rum. Ah, han er her! Hej! Jeg ved ikke, hvorfor han går som sådan en Terminator. Er også måden, han lyder på. Nej. Men ved hvad? Jeg fandt nøglen. Du sprang bare i luft. Hvad skal jeg sige? Jeg er følt med at sprænges et eller andet. Okay, hvad så nu? Nej, du skal guide mig igennem det her. Det ser sjovt ud. Guide me. Okay, jeg skal lige... Kan du lige tisse stille, så jeg skal lige se, hvad vej der er bedst for dig at gå. Okay, kan du lige tisse stille? Du kan starte med den vej, og så kan du gå over til grøn. Og så skal du igennem gul. Og så skal du igennem rød. Nej. Og så skal du igennem blå. Nej, jeg kom igennem, syd, hvor er det bare dejligt, at der var. Nej, gugu, gaga, baba, dabba. Jabba, dabba, du. Kan vi se, der er møde her, syd? Vi kan have møde her. Okay, syd. Okay, hvad møde? Der har du set, syd, at der kommer en ny kollektion lige om lidt ind på Ramsamsu.dk. I got her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan sige, men jeg kan sige, at det bliver rigtig, rigtig fedt. Og der er en masse cool ting. Skal ikke glæde jer til, når vi kommer. Spændende. Det skal faktisk med at tage en lille middagslur og sådan der. Det skal tages med en morfar. Ja, det er sådan her, jeg sover. Så du skal ikke tage en morfar med en væg! Okay. Skal jeg hoppe på den? Okay. Sådan. Så skal du røre den røde. Det sagde, at jeg skulle røre den røde! Jeg tror, du gjorde det med en fejl! Det gjorde du også. Det gjorde faktisk ikke. Er du sikker på det? Jeg troede, du... Vil du gerne købe VIP-pass? Hvad skal jeg bruge et VIP-pass til? Det er et pass til VIP-søde. Det giver mening i ordet. Hvad gør sådan en? Du får alle tingene. Okay, ja, det er jeg ikke så interesseret i. Jeg vil lige være tabt dig. Sådan. Wow, sød. Skal du nogensinde have børn, eller hvad? Du vil tabe mig. Ups. Prøv at tænke, du vil tabe mig, der kan gå selv. Ups. Så er det jo dig der nu. Hvad kan du tage? Sara! Ups, jeg var lidt for hurtig. Jeg blev med vist lige lidt ivrig, hva'? Ja, jeg blev lidt ivrig. Jeg tabte dig lige, så. Det var så udtryk, at vi taber hinanden. Du er blevet tabt som lille, du ved. Ja, det er det. Det er forældremøde! Det er jo for mig. Hvor er kaffen? Det er vi da ikke gammel nok til, så. Jo, det er jeg. Jeg er gammel nok til kaffe. Vi er ikke gammel nok til kaffe. Jeg skal have kaffe, det skal være nu! Jeg løber væk. Du bliver bims. Du vokser for hurtigt. Der er også noget galt med mig. Har du set, hvordan jeg står i sofaen? Sæs, du skal ikke bryde tyngdeloven. Du må ikke bryde tyngdeloven. Du bliver ulovligt. Præcis. Hop på mit hår i stedet. Du kommer i fængsel. Præcis. Wow, så ikke en udfordring. Hey. Jeg dør dig. Jeg dræber dig, Søde. Du dør mig. Jeg dør dig. Jeg lover dig. Jeg nakker dig. Så skal du ikke op her. Jeg lover dig. Jeg skal nok nakke dig for nej. Det der. Jo, det skal nej. Jeg nok. Nu tør jeg ikke gå. Nu tør jeg ikke gå. Kom så. Kom så. Jeg tør ikke. Se. Hvad er Søde? Du sætter det her på hard mode, synes jeg. Du skal lige bo på det. Jeg var da lige tæt på det der, Søde.
Så nederen. Synes jeg er mega meget tilbage lige nu. Kan du ikke komme op lige nu? Nej. Er der ikke rød? Jo. Kan du ikke gå op en rød? Nej. Der er jo nogen, der skal trykke på den der. Jeg trykker på en rød. Så skal jeg længere ned. Det er det, du får ud af at være sådan der. Hey, det var dig, der snød. Nej, det var dig, der dræbte mig. Nu synes jeg lige, vi skal være 100% ærlige overfor hinanden. Du skubber mig. Du vil gøre det med en vilje. Sådan. Hvis du dræber mig igen, ikke? Jeg dræber dig. Hvis du dræber mig, ikke? Så dræber jeg dig så hårdt, til du dør. Jeg dræber dig, indtil du dør. Ja. People die when they're killed. Præcis. Åh, nej. Det er dig. Hey, det er legepladsen! Oh, vent, hvad? Leo Messi vs. Crazy Fart? Hvad? Okay. Jeg har ikke noget billede ved mig. Messi er Crazy Fart! Hvad er det for noget? Jeg har bare et Roblox-logo ved mig. Nej, jeg har en reklame for Messi. Oh, prøv at se ham her. Prøv at se ham her, hvor sød han er. Sisk. Hvorfor skyder vi æg på ham? Det er sidste bossen. Sidste bossen har hele tiden været dagplejen. Lol, vi kæmper faktisk mod den samme sidste boss. Ja, vi gør søde. Vi skal have fri fra skole. Vi skal have fri fra dagplejen, søde. Kan du så smutte med dig, mand? Kan du smutte med dig? Det er sådan, at jeg altid har set dagplejerne. Eller pædagog... Mind mig lige om, hvorfor var han så slem? Vi har bogstaveligt talt bare smadret ham. Min mus skal oplades. Din opladerkabel ligger lige der. Åh, det gør den også! Oh my god, jeg skulle vise Sammy, hvor opladerkablet ligger. Wow. Jamen, der er en portal her til min vinder. Åh, en portal til vinderstedet! Vi har vundet. Men kan jeg blive en gang bedstemor? Åh, bedstemor ser godt nok uhyggelig ud, jeg vil sige. Bedstemor er lidt uhyggelig. Hvem er ham her? Hvad der gav med ham her? Hvorfor viser han så meget? Hvorfor? Han kan bare godt lide crop top suit. Ja, det, hvorfor? Ja, okay. Speed pad! Jump pad! Speed pad! Jump pad! Og jeg vandt! Jeg fik førstepladsen! Men, but at what cost? Hvad er historien bag det her? Hvorfor er det så slemt? Ah! Hvad er historien? Der har vi jo... Det ved jeg ikke! Vi skal bare væk fra dagplejen! Vi kan teleportere til starten! Hvad er det her? Det ved jeg ikke, hvad er det. Det tror jeg ikke. Ja. Det er prison escape, Obby! Vi skal ikke slippe væk fra noget fængsel lige nu. Det kan jeg i hvert fald godt love dig for. Vi er lige kommet ud af dagplejen, og nu skal vi lige pludselig ud af fængslet. Altså, dagpleje! Dagpleje! Fængsel! Same, ikke? Præcis! Ved du hvad? Det kan være, at vi skal slippe væk fra fængsel en anden god gang, fordi... Vi vil sige rigtig mange tak for det var, I så med derude, folkens. Hvis det var, jeg synes, det var virkelig hyggeligt at se os slippe ud af dagplejen. Som det tror jeg ikke, man skulle sige det ret ofte. Jamen, så husk at lægge et kæmpe stort like og subscribe til Robins Arne, hvis du ikke går glip af vores videoer. Så vil I i hvert fald bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!